sammen og velkommen til min første video på MH FIFA. I dag skal vi åbne min første Food Champs Rewards i FC 25. Så det bliver rigtig spændende at se, om vi kan få noget rigtig lækkert. Men ellers, like og subscribe, og lad os så komme i gang med videoen. Simpelthen fået 8 wins rewards. Og det er de her pakker, vi skal kigge på. 1 10x82, 2 Team of the Week pakker tradable, 2 1 guldspillerpakke 86 plus, og 1 pakke 15 spillere, hvor der er 15 spillere i 81 plus, og så 30.000 coins, så det er rigtig fint. Hvad skal man starte med? Jeg tror, vi starter med 86 plus pakken. Lad os se, hvad vi kan få. Det er jo garanteret walkout. Defensiv midt, Tyskland. Det er en kvinde. Jeg tror, det er Oberdorf. Ja, det er det vel også. Oberdorf, hvad rating er hun? 86. Decent foder, men det var selvfølgelig allerede garanteret 86. Så kom nu. Kom nu godt. Det er en kvinde igen. Angriber Tyskland. Er det måske Pop? Schüler 86. 286. Det er godt nok dårligt i forhold til, at det var 286 garanteret. Week pack, og den er tradable. Kom nu, giv os noget godt. En walkout, please. Nej, okay, ikke walkout. CM, Spanien, La Liga. Kan det være noget godt? Hvem har inform? Sociedad, Merino. Nej, okay, Sergio Gomez 80 rated. Det var godt nok ikke så godt. Så er det bare op på transferlisten. Anden Team of the Week pakke. Please walkout. Ja, walkout. Defensive midt. England. Den tyske liga. Er det Stanway? Har hun fået en? Ja, det er vel Stanway. Der er vel ikke andre. 86 Stanway. Ved ikke, hvad hun koster. Er hun dyr? Ah. 15.000. Ja. Stadig op på transferlisten med 10x82 og 15x81. Tænker, vi starter med 15x81. Kom nu. Lad os se noget godt. Walkout. Målmand. Ja, det er Kobel. 88. Please vær dobbelt. Please dobbelt walkout. Ikke dobbelt walkout. Lidt ærgerligt. Måske kan der ligge noget godt bagved. Kan vi være heldige? Nej. Der ligger sgu ikke noget. Ikke noget, der koster noget i hvert fald. Sidste pakke. 10x82 tradable. Kom nu, lad os tjene nogle coins. Nej, der er ikke engang walkout. Nej. Er det Andrik 83? Nej. Nej, hvor er det dårligt. Nej, hvor er det dårligt. Kolomorani, måske koster han lidt, men ej, det var en lortepakke. Jeg tror faktisk ikke, der er nogen, der koster noget. Bare det hele op på transferlisten. Nå, det var rigtig irriterende, at vi ikke kunne få noget godt i dag, synes jeg. Men hvis I godt kan lide sådan en her til video, hvor vi laver en slags pack-åbning enten med Virus Reward, Food Champs Reward eller noget helt andet, så skriv gerne en kommentar med det nedenunder. Like, subscribe, og så vi ses næste gang. Peace!